18, og så skal vi lige gøre rundt. Se, GX'er. Så har vi den her. Jeg synes, jeg er ret god mappe, synes jeg faktisk. Så den her. Den her GX'er. Mega syg. Lige der. Så den her. Så den her. Den er også faktisk meget god. Og så har vi den her. Den er bare så har vi faktisk en her også. Så er det en GX. En EX. Sådan der. Så ja, og så har vi en lille Semi-Off, og der er en. Og så har vi den her. Den her. Og det var det for i dag. Så jeg håber, I kan lide den her gode video. Så smid et like, smid en visning, smid en kommentar, og ja, abonner til min kanal. Hej hej!